You can hunt one each time. Yeah. Yes, a year. One time per year. Yeah. No more. Yeah. Okay. One time per year. No more. Yeah. And that is the official rules. Yes. What that is. Yeah, exactly. That's going to become. Yeah. By the administration. Yeah. Yeah. Exactly. Yeah. Mm-hmm. So there's not been anybody before. Yes. Yeah. But not in our hunting ground. No. So, 6 weeks ago, a group of hunters coming to shoot the rackstacks with trophies. Yeah. Probably 2-3 hinds and a few elbows. Mm-hmm. And in another area. Yeah. So the first one, he's banding. Vi er på en todags Monteria. Vi bor på det her kæmpe slot, eller hvad man kalder det. Det er enormt stort. Der er vores outfitter. Her ser vi så noget af det jagtområde, vi skal bruge. Og det her estate, som skal være vores hovedkvarter de næste 2 dage. Utrolig flot. Utrolig flot sted. Så vi er ankommet til den estate, hvor vi skal jage i dag. Det er spanionske driver, og de forklarer vores hjælpere. Hundebiler derovre. Den bil skal hen. Hombre, aquí. Sí, está aquí todo. Når vi kommer op på vores plads her, står vi sådan et lille tårn. Der er skudt lystigt omkring os. Vi kan høre skud hele vejen rundt her. Det går meget godt. Hans Jørgen har allerede skudt 3 dåer i 3 skud. Så det bliver hyggeligt det her. Det er hunde. Der har vi så drevet, der kommer forbi her. Så er helt ude til venstre igen, der står ja. Ned.
Så har du en hjort til den venstre. Ja. Det var det. Ham har jeg. Ja. Det var 5 dår i 6 skud. Og så naboen har skudt den der, der ligger og venter lidt. Nu kommer nogen bagved igen. Ja, igen. Den er nede. Ja. Den var anskudt. Den her er lidt rødt hen ad siden. Ja. Så fik han tjøren lige en hint der. Den første kronhind. Hans første kronhind. Ja. Der er knald på her. Jeg har skudt 6 dår og 2 kronhinder. I 10 skud, tror jeg. 11 skud. Så. Ej, fisk ikke. Der er en hjorte foran. Der er en død allerbærest. Den ramte du. Den er anskudt. Og den skal nok, den har lagt sig. Hvad vil du? Jeg skal jo gå den forrest. Ja. Ej, det kunne jeg ikke, det husk på et sikring frem. Det kommer ikke sådan rigtig godt der. Så, nu er de dernede i bunden. Længst til venstre. Nå, den er så færdig. Så er nummer 10. Og der er flere dernede. Ja, masser. Ja, men. Ja, der vælter den ind i bussen. Ja. Ja, de er klar der. Har du set den i gribben, eller hvad helvede der? Ja. Få lunde lidt ned af. Der har vi en flok krondyr stående. Hva? Vi skal bare lige have dem til at stille sig ordentligt. Hende, hun står satme godt, men hun står nødt højt. Hun står for højt op. Ja, hun gør så. Det er ligesom, at de ved, at de ikke må skyde dem så højt der. En krone op på 30 meter her. De er godt træt nu. Hvor fint den ene der. Ja. Det er jo stød. Bagved. Sådan. Godt. Helvede stik. Altså Jørgen, det var 3 skud, det der. Ja, jeg ved det godt. Det gik rigtig godt. Ah, de er ikke i træerne, er det ikke det? Jo. Oh. Så rent de er ind i en hund. Ja, der er vi nu. Vent ham. Gør det nu. Ja, men den står med røv til. Stop
op igen. Sådan. Den er ramt. Det gør den ikke. Det er den forreste. Skyde en flodhest i Spanien. Mig og Niels, vi hygger i Spanien. Giver dem noget at lave hernede? Jeg tror, vi har skudt 13 stykker vildt nu. Så vil vi lige aflive en derovre, men om det var en, jeg selv skød på, det er lidt tvivl om, men det er der omkring 13 eller 14 stykker. Nu fører han til protokols, hvad jeg skylder. Hunden ved også, de er også ved at være træt nu. Så bliver der slæbt lidt dyr til vejen. Det er en kronkald. Og de hunde, de er altså hårde ved dem. Her lige fra en post, og så ligger der i hvert fald 6 krondyr mere her. Rundt omkring, blandt andet ligger den lige hernede, men de er lidt for tunge at slæve på. Det var flot skydning, Frederik. Der bliver ved med at komme biler med dyr. Der er godt nok mange. Sí. Bueno, me da igual, si no se lo quita, pero te estorba o con tú. No, lo dejamos y tenemos controlado el vuelto ya. Så kommer slagterne her. De skal til at brække dyr. Kører dem på slagteriet. Så de her bliver næsten tons kød, de bliver anvendt. Ja.
Sir, do you have the boxes? Oh, yes, actually. Okay, perfect. So we have this. Jag får se åt julen och alla hans gärningar. Et hvert jakselot med respekt for sig selv har selvfølgelig sin egen kirke. Det er så post nummer 11. Det er den plads, vi har fået i dag. Der skal vi stå og gemme os under et træ. Se hvad de hunde de bruger. Det er alle slags krydsninger. Det ligner i hvert fald nogle krydsninger. Jeg filmer lige dem, Niels. Ja, det er flot. Jeg kommer hen og bag, hvad? Beautiful.
Den er tung. Så er det alligevel nemmere at skyde rådyr. Meget nemmere. Når de skal slæves hjem i hvert fald. Så er det lige de sidste to skud der, Niels. Ja. Går han ikke der for sig. Ja, det er råvild her. Ja, også er råvild her, ja. Der går du efter op på bakken. Ja, det ved jeg ikke. Hvor er det her? Det kommer med melding lige om lidt. Kun de stopper. Ja. Ser du mig på bakken? Jeg har dem. Du ramte en. Så er jeg kalden. Han er færdig. Den er afdørende. Den er kalden er der. Ja, den er væltet. Den er truffet kalden. Den er færdig. Men den anden er væltet også rundt. Den ruller nok ned nu. Finder de den ikke? Åh. Der ligger med krondyr nummer 19 på anden dagen i den spanske Monteria. Det har været fantastisk. Jeg synes, jeg fik en lidt træls plads til morgen her, men jeg skal da lige lov for, at der er sket noget. Så det var super. En super dag. Nu har vi ikke flere patroner. Og Niels har været filmmand. Han har haft travlt i dag. Han må spise banan med den ene hånd og filme med den anden. For overhovedet at få noget mad i hovedet.
Det har været en fantastisk dag, og nu... Three more. Det har været en fantastisk dag her i Spanien. Jeg har skudt fuldstændig lens, og kronvildet det sprøjter om øren på stadigvæk. Jeg håber, at jagten snart stopper. Det er ikke sjovt, det her. Men jeg har skudt 19 af dem her, så det går vel. Ej, nu står jeg der og kigger. Look at that. Forfærdeligt. Der er den også. Der er smæk på. Det har du gerne skudt med havlgøren, Niels. Det kunne jeg. Kunne du faktisk godt. To stykker råvild, der. Så bliver 100 stykker kronvild. Kan vi se det. Oh, de er det heller ikke. Det er ikke alle, der løber tør for kugler. Det er lige en rev her. Så skulle der vist ligge 162 stykker kronvildt her. Det er da helt vildt. Og det er en management hunt, så skyder vi jo ikke trofæbærerne anden i går, vi fik lov at skyde døjhjorte, hvis vi ville, mod betaling. Ja, det er der parader, der vil noget af det her. Hvis der mangler lidt. Vi filmer lige manden, der synes, vi har skudt for lidt. Det, du lige har været vidne til her, det var Mette og Nilses eventyr i Spanien. På en spansk monteria. En managements monteria. Hvor vi skyder hunddyr. Fordi populationen den er for høj. Og vi har haft to fantastiske dage med 14 dådyr og krondyr i går, og 19 stykker kronvildt i dag. I går blev det til 179 stykker vildt på dagen, og så kommer der støden hernede lige, hvad der er skudt i alt lige om lidt. Så det har været en fantastisk tur. Følg os på Facebook og på Instagram på HJR Hunting. Så tager vi nok andet sted hen i verden endda. Eller hvad, Niels? Det gør vi helt sikkert. Vi ses et eller andet sted ude i verden. Her er en korkæg. De har skrællet barken af. De producerer for 3 millioner euro kork. Bare for den her ejendom om året. Så det er jo store områder. Det er mærkeligt, at de ikke dør, at de skræller alt det af. Men at de har noget af det fineste kork i Spanien her i området. Så det er en big business for dem. Så er det bare pebernødder, når vi kommer og skyder 200 stykker kronvildt. Hvordan ser det ud? Ja, ja. Det er sgu fineste kork. Jeg tror aldrig, jeg ser sådan en træ før. Jeg tror, jeg kunne have skudt 25 nu, hvis jeg har haft patroner nok med. Men ikke fordi netten, det er helt fantastisk. Men jeg bliver ved med at komme rundt. Det er et kæmpe område, det her. Der ligger også to her. Det var de første to, jeg skød. Det var en og en kald, jeg dublerer til. Jeg har ikke flere patroner for helvede. Jeg har skudt lidt. Jeg vil ikke være med mere. Bom, bom. Jeg tager aldrig til Spanien med under 120 skud længere.
Out of bullets.